for slektologi. Det er DNA-prøven. Hvad står der? Fejl. Hvad? Hvorfor? Jeg er kanin, din mor er en kat, du er en kanin, Gumball er en kat, din bedstefar en kat, min far en rotte og hans mor en kakadu. Simpelt. Var din bedstemor en kakadu? Sådan en her? Præcis. Hvor tror du, Watterson-familien har deres dansegener fra? Biler! Vi smadrer dem! Trucks! Vi smadrer dem! Ghettoblaster! Vi smadrer dem! Vi smadrer alt det, som vi kan! Badkar! Vi smadrer dem! Torsdag! Vi smadrer dem! Fjernsyn! Vi smadrer dem! Vi smadrer alt det, som vi kan! Vi svineri! Med mega blink! Og klasker dig! Wow! Okay, så din bedstemor var en kakadu, og din bedstefar? Det ved jeg ikke. Han rejste, da min far var lille. Ja, det ligger jo til familien. Farfar Frankie gjorde det samme ved dig, ikke også? Yep, og vi minder ham om det hvert år. Kom så, børn, syng med på Svindlermandsangen. Se, der er en svindlermand. Han har alle mand værd, hvis han kan. Han er dum som ægte, men han skidt som far. Når han smutter vil i rummet, højt hurra. En ussel kælder, en dømmen i mand. Og ind i der, som en affaldsbrand. Se, der er en svindlermand. Han har alle hår, en vær, hvis han kan. Hvor slikket? Der er ikke noget. Kun skrald, der skal symbolisere, hvor rødden svindlermanden er inde i. Han er sort som kul, han er skarp som en kniv. Han stak efter barn og viv. Gifter du dig med ham, vil han knuse dit liv. Den usle ja, han handlede ikke om mig. Det er godt, at det, du primært arvede fra ham, var hans kropsform. Ikke så meget, som du har arvet din bedstemors udseende. Vi hjalp farmor Jojo med at gøre sig smuk for Louis. Hvad synes du? Det var det eller en ansigtstransplantation. Hun ligner jo en hjemsøgt jul. Vi håbede på, at du kunne hjælpe os. Hvad med at begynde med en længere kjole? Jeg synes ikke, vi skal se hendes ben. De minder mig om dåseskænke. Har I forresten prøvet med en pose over hovedet på hende? Ja, det var det første, vi prøvede. Men hun havde brug for åndehuller, og så kunne man se noget af hende. Åh, jeg har en idé. Er din farmor hjemme? Ja, hun kommer lige om lidt. Den er ikke lang nok. Hvad kan vi ellers bruge? Unger, luk øjnene. Jeg fatter ikke, hvor stort farmors kasset er. Jeg fatter ikke. Jeg rører ved det med mine bare hænder. Jeg fatter ikke, at min genetiske skæbne er at bruge et engang. Hvad så med din mors side af familien? Tja, det er indlysende, hvor hun får sin energi fra. I har altid været skuffede over mig. Kun fordi vi elskede dig. Nej, fordi I altid havde urimelige forventninger til mig. Hvordan kunne I lade mig gå i det latterlige klunt hele min barndom? I livet må man klæde sig til det job, man ønsker. Synes du ikke, at I begyndte lidt tidligt på det? Et stort tillykke til jer begge. Det blev en koncerndirektør. Måske bunder det hele det tåbelige navn, I gav mig. Hvad er der galt med Nicole? Nicole er mit mellemnavn. Mit fornavn er doktor. Men vi ønskede bare det bedste for dig. Hvad? Som dengang jeg skulle have en blodtransfusion, når I gav mig den forkerte blodtype? Hvorfor nøjes med B-negativ, når man kan få A-poses? I tvang mig til mindst 1 milliard fritidsaktiviteter. Vi gav dig en hver mulig chance for at brillere. Ja, og det hele på én gang. Det er jo rødt kort, Dr. Nicole. Hvorfor det? Det var ikke en karatekamp. Det var dramaholdets prøve på Madame Butterfly. Og nu har vi karate. Så mangler vi kun dig, far. Hvad er du arvet af særlige evner? Hvad er vores far god til? Han er god til at være rar. Nej, mere sådan hans evner. Er det en evne at svede uden at røre sig? Hvad med at tage på i vægt? Det er han helt vildt god til. Han må da være god til noget. Han er nok kun god til at være pinlig. Jeg har ikke nogen evner. Åh, det har du da, far. Den bedste af alle evner. Du får os til at ligge. Nicole! Jeg tror, vi skal have en bedre tandpasta. Hvad? Er der noget galt med mit hår? Ser det bedre ud med en hat? Jeg synes, den passer rigtig godt til mine øjne. Kom her med dig. Hvad er der galt? Ikke noget. Godt. Bliv ved med at smile. Ellers må jeg bruge mit hemmelige våben. Hvad er det? Num, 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 num. Num, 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 num.